Og hej alle sammen her, det er mig, Niklas her. Hvad så, Niklas? La bellezza. Sådan. Estetica. Men nu skal vi endnu spille La bellezza. Nice PP ind på bare lige, ja. Ja, skal prøve at tage på ham her. Han er FK eller sådan noget. Er han ikke det? Kom så, dræb ham. L'amore. Okay. La bellezza. La bellezza. Jeg skriver IP'en i beskrivelsen. Bene dentro. La bellezza What interiore. the? Ej, my god, man. Skal man købe ting? Se invece c'è l'amore. Sì, l'amore. Man kan købe de amor. Se stai bene dentro, Hvad er det? stai bene con gli altri. Ja, hvad har du? Den tekstpack vi har på, det er Moslås, den hedder Bakke. Ja, jeg har begge to. No, sembra un avancio, Pita. Vi dør hele tiden. Jeg har ikke Però... jeg runner bare. Skal vi gemme os den her gang? Ah, siete pulito la guardo, vedi? Okay. Jeg står oppe i det der høje tårn. Ja. Kigger lige, hvor den er. Der er nogen, som... Hvad? Der er nogen, som der er oppe i det der træ, som der... What? Jeg døde. Oh my god, man. La stagione, ricordi? Easy peasy, lemon squeezy. Jeg døde 156 gange. Jeg døde 191. La sotto. Jeg kan også sige, du er lidt lag. Fino alla stessa signora. Vi go to PvP. Kom. Io ogni tanto. Ha messo nella carta. Han timer. Rolig. Allora, Du lagger. Hun bliver pigen. Hun fucking dræbt mig. Hun bliver fucking lag. Fucking hader dig. Il pane ce l'ha questo. Jeg til ikke kunne. What? Hvad mener hun? Skriv til ejeren, at du har en YouTube-kanal, hvor du kan lave en video. Ja. Beauty knocks. Pas. Team. Og Jamen det gør. Duty. Træn ham. Jeg fik ham. Jeg fik Duty. Sto mangiando, amore. gratis enchanted gear. Pump det. Jeg har enchanted gear. Ja. Så hvis der er nogen, der bare smider guld. Perfekt shahater. Han hedder rent på de shahater. Skal vi spille på bacon? Nej, fordi vi er i gang med videoen. Jeg dræbte 29. Vi kan godt lave en video bagefter med bacon, ikke? Dai, vuoi più un buon pezzetto di pane, amore? Jamen, jeg skal bare lige... Kan jeg godt lave en bande? Prøv at spørge, hvordan det er. Kan man ikke det? Der er Tobias, han er også YouTuber. Tobias. Tobi Petermann. Si battono io, non lo capisco. Og lille gangaman. Questo è buono. Og lille gangaman. Quando me le devo prego, devo vedere. Non capito. Det er mange korrigan, jaman. Lang story, bare det videos, man får skal være på lang story for galange YouTube. Cosa è il capo primo? Alekdaruna hinna kom honna handla bang. Ninja ninja shunga ping punga pang. Alina punga pang. Alina punga pang. Punga pang. Alio shahata. Perché è difficile impostare. Infatti jeg skal lave lektier. Very nice. Hvad laver ham her, mand? Det er De hacker hele tiden. Tjek Nive. jeg har ikke noget. Det er næsten bro. Jeg har ikke noget på teknikken. Det er næsten bro. Oh my god, man. Più tempo non è. Ci stava dicendo, chiamo un te, mica la montare, lui ci stava dicendo, dice no, allora chiamo un tecnico, va bene. Kid, Il tecnico nej. sape, Lol, afgøn guys i den her runde. piccolo fatto di vita.
Admin gangen edition. Another Mit armor er næsten breaks. Hvad har det? Jeg har 4 armor med protection. Der er masser af dommer, mand. Wow, jeg laggede lige der. Lige lidt lag spike. Hexi MC. Har du gear? Der er nogen, der sagde, Niklas Gamer, har du gear? Ide convinta che non fa nulla, è convinta. Kun Iron Gear. Jeg har sagt kun Iron Gear. Så kommer vi lige. What? You are banned. Er du bandet? Ja. Må kigge. Uno che si scrive a qua nella aula. Ej, What the fucking beat? hvor er den lige her? Jeg er lige der. Jeg har noget her. Sto parlando. Det går ind i en lava. Du skal kun vente et minut, Niklas. Alla sotto, che potevi fare direttamente in Italia. Nej, han er en hacker. Ti mancano le sette. Okay. Jeg tror, jeg slutter videoen her. Tak, fordi så med. Her er Judy Knox. Hej Judy. Hej. Abonner eller subscribe. Ja. Tak fordi så med. Og hej hej. Sig hej hej Niklas. No,